Min forskning den går ud på at studere metalliske nanostrukturer, udforske det med lys, prøve at forstå, hvordan lysvækst virker i sådan nogle helt små strukturer. Men jeg er overbevist om, at det kommer til at være skelsættende i forhold til, hvordan vi lever vores liv i dag. Det er noget, vi forventer blandt andet vil komme til at finde anvendelse i fremtidige kvanteteknologier til brug inden for stort set alt, der har med kommunikation og informationsprocessering at gøre. Jeg har gennem min karriere haft flere vigtige bidrag, og ofte så kommer de her nye erkendelser ikke på kontoret, men når man er sammen med stimulerende kollegaer.